What up boys, velkommen tilbage til endnu en omgang kongerne af Premier League. Og lad os bare tage og kigge på det med det samme, fordi som I jo ved, så følger vi rimelig godt med faktisk i forhold til, hvor Chelsea også sådan, eller altså hvor vi er i sæsonen i virkeligheden for Chelsea også. Fordi vi skal møde Fulham, ligesom Chelsea lige har gjort her i weekenden, hvor det blev til en lille 1-0 sejr. Cold Palmer, let's go, come on. Ikke den mest overbevisende sejr, men vi tager det. Og ja. Så vi fortsætter bare med ligesom at følge godt med der. Her ligger det, vi dog lidt bedre end i virkeligheden. Hvilket nummer 2, som I kan se her. Fulham ligger nummer 10, kan jeg se, der står ud til højre med 27 point. Vi har 50, og City bliver stadigvæk ved med bare overhovedet ikke at have lyst til at smide point. Det er os og City, der stikker af lige pt. Liverpool, Newcastle, Arsenal, alle sammen rimelig langt væk. Så det er City, vi skal... Hvad kan man sige, gå efter. Først og fremmest skal jeg lige sige, at der var nogen, der har skrevet nogle forskellige ting omkring, hvad der ligesom, nogle ting, vi måske skal fokusere på at have ordnet sådan uden for banen. Jeg synes, at der var lidt problemer med, at spillere er trætte, f.eks. Mudrik her og sådan noget. Og jeg har faktisk ikke kigget særlig meget på det, men det er godt, folk skriver det, fordi der er nemlig den her træningspenge, hvor man kan lave lidt, og de spillere, der f.eks. har lidt svært ved at holde fitness, de kan få det her energifokuseret, hvor de træner lidt mere med fokus på, at... De har, ja, sjovt nok kan spille mere, og deres skarphed påvirkes lidt af det, men nå ja, sådan er det. Jeg synes i hvert fald, at vi burde sætte Mudrik på energifokuseret. Det er altid ham, der er træt, og Vinicius Junior er stadigvæk, kæmper lidt med at komme tilbage fra skade, så Mudrik får stadigvæk nok en del kampe nu her. Det samme med sådan en som Nkunku for eksempel er også på energifokuseret, men også de spillere, der spiller meget, kunne man også godt smide ned på sådan en skarphedsfokuseret. For eksempel sådan en som Enzo Fernandez kunne jo sagtens ligge her præcisionsfokuseret, men to be fair, jeg synes egentlig resten af holdet ligger sådan okay. Sådan altså dem der ligger sådan balanceret, jamen de ligger jo ret godt. Vi kan se Casillo her for eksempel, også fitness er i top og skarphed nærmest i top, så jeg føler ikke der er behov for at gøre særlig meget. Så skulle det være ved for eksempel hvad hedder han, Wesley Fofana her, men vi prøver lige at lege lidt med det sådan løbende, og så ser vi, hvad der sker i hvert fald. Om ikke andet, så skal vi sådan set bare spille første kamp i episoden her, og jeg har valgt bare at stille med mere eller mindre stærkeste holdopstilling. Vi har Robert Sanchez på kassen, og vores forsvar består af Reece James, Fofana, Thiago Silva og Ben Chilwell. Midtbanen selvfølgelig Caicedo, Enzo Fernandez og Marcus Llorente, og foran Nkunku selvfølgelig på toppen. Mudrik var som sagt rimelig træt, som I så før, så det har gjort det, at jeg har smidt Madueke over på højre kanten i stedet for, og så fået Sterling over på venstre, og jeg tænker, at det har vi kørt med før, det fungerer, så ja, skal vi ikke bare komme i gang med kampen. Ej, det er skidt. Det er dumt sted, vi smider bolden på. Kan ikke nå at trække siden. Iwobi helt fri, skyder på mål, og puha, den kunne de godt have fået med ud af i Fulham. Igen så lidt dumt måde, vi smider bolden væk på. Kan ikke trække offsiden der? Oh my god, jeg troede, vi trækker offsiden. Okay, de presser meget på Fulham. Ja, sådan der. Kom så, James. Hvem har vi med? Inden på midten der er Marcus Llorente. En gigantisk chance. Og sparker den simpelthen alt for midt på. Det er meget skidt, det der. Og jeg tror, Fulham måske kan have sin chance. Det kunne de ikke. Oh my days. Okay, så en halvleg, hvor der står 0-0, men må indrømme, at Fulham har haft de to klart største chancer. Jeg synes også, vores til sidst er gigantisk, men Fulham burde virkelig have scoret på begge deres, burde have fået mere ud af dem. Sådan vi heller ikke gør mere ved den chance, vi har til sidst. Jeg synes egentlig, det er meget godt spil. Reece James lægger den fint ind til Llorente og skyder bare lige på... på Leno, så det kan vi ikke bruge til så meget igen, men ellers synes jeg, det er en okay kamp, hvor vi kommer lidt mere med sådan senere hen i halvlejen, men starten var i hvert fald totalt uacceptabel, og jeg ved heller ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre ved det, så jeg tror, vi er nødt til for nu bare lige at fortsætte sådan her. Så er det Nkunku. Fint. Caicedo. Vender godt rundt der. Finder Madueke. Kommer der overlap for Reece James, det gør der. Ind til Llorente. Godt træk. Åh, var det sådan. Okay, vi får den faktisk igen. Sterling. Kom igen, James. Godt spillet. Ligger den på tværs. Hvor der er en helt fri Enzo Fernandez, og vi fucking gør det, mine damer og herrer. Vi gør det, og det er et så guddommeligt opspil, vi får lavet der. Det er meget andet, at jeg er en juice at sige det. Det ved jeg godt. Men jeg synes simpelthen, at det der, det er bare kontrolleret fra start til slut. Selvom vi lige er ved at miste bolden, så vinder vi den hurtigt højt igen. Og det var lidt det, jeg mente, det her med, at vi kommer mere og mere ind i kampen. Var nødt til lige, også lige for min egen vedkommende, mit eget spil personligt, bare at stramme lidt op. Og det får vi altså gjort. Det er fin bold ind på tværs, hvor der står en helt fri Enzo, der bare, ja, har det nemmeste job i verden, for at sige det mildt.
Øj, det er et godt løb, han tager der. Kan vi lige lægge den på tværs til Llorente? Ligger den ind igen? Den skal jeg have med ud af, hvad det er, jeg laver. Også jeg lægger først en høj bold, og bolden på tværs får ingen fart. Det skidt, jeg ikke gør mere ved den der. Måske har vi muligheden igen her dog. En Nkunku, faktisk et fint løb. Llorente, godt træk udenom. Og så skal det være 2-0. Come on. Hvordan i alverden får vi ikke med ud af den der? Har vi den endnu måske? Come on. Madueke. Reece James. Ah, så løber den så ud i sandet. God damn, hvor skal vi bare komme foran 2-0 der, mand. Ah, det er skidt, vi ikke vinder bolden der. Wilson, fint løb. Hvad kan han gøre med den? Lægger den på tværs der, og det er så godt blokeret. Jeg tænker samtidig også lige, at vi kan få lavet nogle udskiftninger her. Vi skal have en Gusto ind. Hvad kunne vi ellers gøre? Conor Gallagher måske? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Vi kunne få en Nicholas Jackson ind. Til at løbe lidt til sidst i stedet for en Nkunku. Og så Lavia måske i stedet for Enzo. Vi gør det sådan der. Ligner det bliver sidste chance nu. Fulham kan kreere her. 2 minutter lagt til. Kan vi køre den hjem? Come on. Godt spil. Wilson her. Fint indlæg. Fofana skal clear bolden der. Får det ikke gjort. Der er spillet 2 minutter. Lavia kan ikke gør noget ved den. Sanchez redder, og den der bold skal bare klaskes ud over sidelinjen, og så bliver den kørt hjem 1-0 heldigvis her. Det er noget lige at blive en lille bitte smule shaky til sidst her, men jeg vil sige, at the end of the day, når alt kommer til stykket, så var det egentlig fortjent nok. Første halvleg var sådan lidt mixed. Anden halvleg synes jeg klart, det er også der kommer til at sidde på tingene mest. Har flere gode chancer, og skal egentlig også gøre mere ud af det. Hvordan kan vi kun... Hvad der står, Fulham havde 5 skud, vi havde 2. Hvad? Det var fordi, at nogle af de chancer, jeg havde, ikke talt som skud, fordi jeg ikke sådan rigtig når for det sendt. Så det ved jeg ikke. Okay, det får det til at se ud som om, at det stadig var fortjent, vi vandt. Det synes jeg nu alligevel, det var en lige kamp, og at vi så tager den i sidste ende, synes jeg egentlig ikke er særlig forkert. Så ja, vi tager det gerne. Nå ja, og i sidste episode, der var der jo det her med Jackson. Vi prøvede at se, om vi kunne få en eller anden sindssyg pris på 60 mil for ham eller sådan noget. Det gik Hoffman og ham så ikke med til. Der er ikke så meget at komme efter det. Det havde jeg ikke rettet med, men det var lidt sjovt at lige at se. Til gengæld så skal vi videre, vi skal spille FA Cup nu mod West Ham. Og det er jo fordi, vi spillede udgjort i den første kamp. Så vi skal ud i en rematch. På hjemmebane den her gang. Så ja, lad os bare komme ind og få sat den her opstilling. Og vi har den her, som I kan se. Vi kører med en lille smule reservehold, men ikke det største. Vi har altså Robert Sanchez på kassen selvfølgelig. Så har vi i forsvaret faktisk Marlo Gusto, De Sassi, Badi Shiel og Ben Chilwell. Så det er 3 spillere, der ikke normalt er en del af startopstillingen, der får lov at starte. Det er trods alt stadig 3 dygtige spillere, som har været meget involveret i den sæson, så jeg er egentlig meget tryg ved det. Resten er selvfølgelig som det plejer. Vi har Caicedo, Enzo Fernandes og Marcos Llorente på midtbanen. Og op foran, der har vi Mudrik tilbage i startopstillingen på venstre kanten. Vi har en Nkunku op foran, og så selvfølgelig Sterling tilbage på højre kanten også. Og vi giver selvfølgelig anførbindet til Ben Chilwell. Og Mudrik kan have løbet, og der er masser af fart over feltet. Det kan vi lige se. Finder Enzo. Finder Marcos Llorente over til højre skøjten, og det bliver meget farligt lige pludselig. Godt vundet det der. Nkunku højre skøjten udefra, og det er tæt på igen, vi kommer foran. Come on, det er fint pres, vi ligger for dagen her. Sterling ude med hjørnsparket her. Ligger lidt frækt. Finder Badi Ashil, som... Okay, jeg skulle legit lige til at sige, som jeg overhovedet ikke regner med, kan gøre noget som helst for den bold der. Han er slet ikke en målfarlig spiller overhovedet, har ikke et vanvittigt godt spark, og i det sekund, jeg skal til at sige det, så hammer han bare den der ind, og det er en Mudrik med et lille fint assist med hovedet også, det kan noget. Fuldstændig vanvittigt sparket den op i nettaget med venstre skøjten, fyrer han bare til den, og det er ganske, ganske imponerende sparket ind det der. Igen fortsætter vi bare det gode spil. Det er så lækkert det der Enzo. Lige en lille dribling der, og jeg håbede han ville. Jeg prøvede at trække ned, så han tog sådan et træk ind i banen. I stedet for så, ja. I kan godt se, at han skulle vildt lidt til at gøre det med sin fod. Han skulle vildt til at det her trækket, så gør han det ikke alligevel. Jeg håbede, det ville sætte forsvarsspilleren. Han gør så ingenting. Det var faktisk lidt irriterende. Så gengæld West Ham her med en fin mulighed, men det er godt, det er bare det her Shield. Som bare fortsætter løbet. Ja tak. Finder Mudrik der. Lidt alene, men okay. Ind med højreskøjten. Jeg tænkte, jeg vil prøve at være lidt fræk. Okay, det blev måske lidt for meget.
Oh, kan vi vinde den der? Det kunne vi ikke, for det er synd. Det kunne altså være en fin mulighed, men jeg tror så West Ham måske kan nå en mulighed her. Der er spillet legit 4 minutters overtid. Forstår ikke, hvorfor der bliver, ikke bliver ført til pause. Seriøst? Seriøst? Oh my god, jeg tror, der var offside der til sidst. Det er nok derfor, der blev ført af. Der var spillet 5 minutters overtid. Der var ingen spilstop heller, udover at vi skød bolden over mål, så der var målspark til West Ham. Hvordan det overhovedet kunne komme der, hvor blive så fejlet, forstår jeg ikke. Men jeg vil så sige, fuldstændig fortjent. West Ham har legit haft natter. Der har været ingenting, der ikke har været tæt på at score her. Så ja, jeg er egentlig godt tilfreds her. Vi skal jo sådan set bare fortsætte det i anden halvleg. Okay, men det er West Ham, der ligger fint ud her, og det er tæt på, at vi begår et straffespark der, så skulle jeg lige sige det. Fuck sake. Dårlig start på anden halvleg, hvor West Ham, det er tydeligt, de har fundet energi i halvlegen, og vi har bare, ja, vi kommer bare ikke godt nok ud. Skal egentlig bare have taklet Bowen lang tid, før han overhovedet kommer ind i feltet. Det er elendigt forsvarsspil, det der. Lækkert, det der. Fint spil. Sterling, spidsvinkel, men det er faktisk en god afslutning, vi får sendt afsted alligevel. Spørgsmålet er lidt, om man skulle gøre et eller andet i halvlegen her, ja, eller ikke i halvlegen, men her til sidst i kampen. Jeg ved bare ikke, hvad det skulle være. Måske en Madueke ind. Kunne vi vel egentlig godt? I stedet for Mudrik, og så gøre det samme som før. Lidt noget mere energi, noget fornyet energi. Enzo også vil være lidt træt, så det kunne godt være, at vi skulle få en Gallagher ind. Jeg tror noget, der ville hjælpe faktisk, det var lige at få Reece James ind. Så kunne vi ikke godt gøre det, hvis vi nu gør det i stedet for Chilwell faktisk. For Chilwell er egentlig rimelig træt. Og så smider vi lige om sådan der. Det tror jeg faktisk, at vi prøver at gøre. Og den får vi på et lidt heldigt sted, det der Caicedo. Finder Madueke. Ind til Nkunku, det er rigtig godt spillet det her, vi gør det til 2-1, hvor er det vigtigt, og hvor er det også heldigt, må jeg altså bare sige. Jeg synes, vi lægger et rigtig højt pres på West Ham, lige siden alle udskiftningen, har vi bare lagt højt pres, målmanden sparker bolden op, og så vinder vi den altså højt op, og der går det stærkt. Det er netop indskiftet Madueke, der går ind, lægger afleveringen til Nkunku, og derfra der fejler han selvfølgelig ikke, og så står det 2-1 til os lige pludselig. Og kunne man så lige lave de sidste udskiftninger for at holde den hjem, det tror jeg da nok lige, vi gør. Vi skal i hvert fald have en Cole ind i stedet for Badia Shield, for han kan løbe lidt. Vi skal have en, tænker bare, vi kører Gallagher ind i stedet for her, vi kører Lavia. Har vi flere udskiftninger tilbage? Vi har vel ingen Jackson også. Skal vi smide den i stedet for en Nkunku? Nej, det kan vi. Vi har ikke flere udskiftninger. Vi gør det sådan her, okay? Og nu skal den bare forsvares hjem. Åh, det er godt lavet, det der. Paqueta. Oh my god, en kæmpe mulighed, mand. Og ja, ved du hvad? Fede scener, det der. Er der sindssyg indredning af Robert Sanchez. Som vi lige får, okay, lækker. Det er så eminent, taget det Robert Sanchez, det der. Og målmanden er simpelthen med op her. Arriola ligger faktisk til ham. Vi får den clearet. Kan ikke nå at komme på bolden. De har muligheden igen West Ham her. Suchek får ikke fat på bolden. Coventry her. Fin dribling og lægger den ind over. Den skal clears. Og så skal den bare losses af helvede til. Og så bliver der fløjtet af. Og vi vinder 2-1 her, mine damer og herrer. Først er vi ude i et replay, fordi vi spiller uafgjort i den første kamp, og så skal vi altså også ud sent i kampen og hive den hjem her. Men alle mand var simpelthen involveret her. Det er en hårdt kæmpet sejr, fordi igen i første halvleg havde vi det hele. Vi havde alt. Og West Ham ligger en klar gameplan til anden halvleg, kommer ud, får den tidlige udligning, og så derfra bliver det altså en svær kamp at skabe chancer i. Men jeg synes, når det kommer til stykket, kæmpe, kæmpe fortjent, at vi vinder den her selvfølgelig. Der er ikke så meget at komme efter der, men det krævede altså lige lidt mere, end jeg måske først havde regnet med. Okay, mine damer og herrer, der er en masse forskellige ting, vi lige skal deal med her. For det første, vi har fået et bud, fik faktisk et bud lige før på Malo Gusto fra Milan. Det tog jeg ikke lige med. Jeg afviste selvfølgelig bare, det bød 28 mil, tror jeg det var. Nu har Aston Villa så budt 26,2 mil. Og altså igen, jeg kan lige skal sige, at vi kan se, ja, Milan der, 26,2 bud, det faktisk også. Det kommer ikke til at ske. Han er for vigtig for os. Jeg sælger ham ikke. Til gengæld er der også noget andet spændende. Ben Chilwell. Atletico har budt 39 mil på ham. Det er mange penge. Men igen, han er altså også bare for vigtig. Men en spiller, der også er rigtig, rigtig vigtig, det er altså langt om længe Vinicius Junior, som er totalt spilleklar igen. Der står efter 0 uger ude. Det forstår jeg ikke helt. Altså, vi fik jo den information om sidst, at han egentlig var klar til at genoptage træningen. Han har været i træning, og nu burde han faktisk være klar til legit at kunne spille igen, hvilket er fuldstændig fantastisk. Så han skal selvfølgelig bare ind i startopstillingen så hurtigt som muligt. Vi skal dog gøre det
uden bare sådan at kaste ham direkte ud i det, men han skal i hvert fald begynde så sådan komme med igen efterhånden nu her. Så det glæder vi os til, og samtidig har vi jo faktisk også fået nogle samtaler her. Først og fremmest kommer Vinicius Junior og siger, at han er klar igen efter sin skade, og håber, at jeg tager ham med i truppen. Og så står der her, han føler sig helt på toppen, klar til at spille. Spændende. Ja, det har givet bare et meget neutralt svar til, og samtidig har jeg så fået den her fra Madueke, som siger det her med, at han ved godt, at Vinicius Junior er klar igen, men han håber, at han har gjort nok til at beholde pladsen. Jeg vil så sige, hvilket jeg ikke helt forstår, fordi Vinicius Junior og Madueke spiller ikke samme position. Det er ikke Vinicius Junior, der holder Madueke ud. Det er Sterling. Det er Sterling og Madueke højre kant. Vinicius og Mudrik venstre kant. Det burde være Mudrik, der burde komme og sige det her. Men selvfølgelig, Madueke, han har også spillet godt. Jeg synes, de har bevist, at ja, det står der så, at du virkelig viser din potentiale. Altså, jeg synes, at mens Vinicius Junior har været ude, så hårdt som det end faktisk har været, så har jeg været super tilfreds med, hvordan de andre spillere bare er steppet op og præsteret. Så det er svært for mig at være utilfreds med noget her. Men nok om det, vi skal møde Liverpool i Carabao-koppen her. Og lige for at minde jer om det, så mener jeg, at vi netop vandt 1-0, og det står også her. Vi vandt 1-0 i den første kamp, så det er jo en, det er godt udgangspunkt, kan man sige. Det er så på, er det på udebane? Nu må det næsten være på Anfield, skal vi spille. Så ja, det kunne godt gå hen og blive lidt spicy i det her. Startopstilling mod Liverpool, den kan vi se her. Vi kører med Petrovic på kassen først og fremmest, fordi han stod også kampen før det første opgør, så jeg synes egentlig, at han får lov til at tage den hele vejen. Forsvaret, faktisk i resten af holdet, altså, det plejer at være forsvaret. Reece James, Fofana, Thiago Silva, Ben Chilwell, midtbanen selvfølgelig Caicedo, Enzo Fernandez, Marcos Llorente. Og fronttrioen kører vi faktisk den her gang med Madueke på højre, Mudrik på venstre. Igen lige for at teste lidt ud, hvordan det fungerer, og så en Kunku på toppen. Og så læg selvfølgelig mærke til Vinicius Junior tilbage på bænken. Han mangler skarpheden. Jeg skal nok arbejde på det. Jeg går ind på det her træningsprogram her, eller hvad det nu hedder, og sørger for, at han får forbedret sin skarphed, og så skal det nok blive lækkert. Så ja, det er startopstillingen, og jeg tænker, at vi faktisk kører spilhøjdepunkter. Det gjorde vi også, så vidt jeg husker, i første kamp, så hvorfor ikke bare tage den hele vejen? Okay, 5 minutter spillet. Sololøb til Chelsea her. Nkunku. En god position, men mangler lidt opbakning. Det kommer der fra Madueke. Helt den rigtige aflevering. Ind til venstre skøjten, og prøve afslutningen, men den sidder alt for lige på, desværre. Okay, sololøb til Liverpool. Er der sindssygt nogle chancer? Når der står sololøb, altså det er jo gigantchancer, det her. Hvad foregår der her? Gakpo, videre til Salah, kan ikke rigtig komme ind på kroppen af ham, og så er det Pedri, der disker op med en klasseredning. Og mulighed for et kontraangreb til os her måske, den får vi ikke helt med, desværre. Okay, men det er også der er på udflugt igen her, Madueke. Der er så meget plads derinde på midten, hvis vi kunne finde. Vi har Enzo, okay. Ligger den ind til højre benet, og igen får min fin afslutningssted. Det er fint det der. Okay, kontra til Liverpool her. Det kunne godt ligne, at det var sidste mulighed. Og igen er det en gigant chance. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Hvordan kan Liverpool få det her kontra, brother? Vi får en 0-0. Vi burde slet ikke give dem et kontra. Hvad foregår der? Okay, Fofana ude at forsvare over for Luis Diaz. Kommer ind på kroppen af ham. Giver et hjørnespark. Og der bliver fløjtet af, og vi jeg skulle sige, at vi vinder 0-0. Det gør vi jo sådan set. Vi vinder 1-0 samlet. Vi får 0-0 hjem her. Det var ikke kønt på nogen som helst måde. Det var tværtimod elendigt. Hvad foregår der? Hvordan kan vi give et kontraangreb til Liverpool så sent i kampen? Well, nok om det. Den her kamp, og den her, hvad kan man sige, uafgjort samlet sejr, betyder, at vi er i vores første finale. Let's go! Vi skal spille Carabao Cup-finalen. Det er så vigtigt. Og Aston Villa Everton spiller 2-2 samlet. Villa vinder 4-1 på straffesparks konkurrence. Så det er Aston Villa, vi skal møde i Carabao Cup-finalen. Jamen simpelthen, så kom vi så langt. Den næste kamp, det er Coventry i FA Cup'en efter. Vi skal møde dem i fjerde runde, kan jeg se. Vi slog jo West Ham ud tidligere i episoden her, så spændende. Spændende bliver det. Jeg tænker, det vi gør, det er, at vi tager altså lige den næste kamp her mod Coventry med også. Og vi kører med en meget reservespækket holdopstilling. Vi har altså Robert Sanchez på kassen, selvfølgelig får lov til at stå i FA Cup'en her. Simpelthen bare fordi den er lidt vigtigere end Carabao Cup'en. Den kan Petrovic få lov til at tage sig af. Forsvaret igen, ren og skær reservespækket. Vi har Marlo Gusto, vi har Disasi, Bardashiel og Ian Madsen faktisk lov til at starte på venstrebakken. Midtbanen ikke mindst også med Caicedo, Marcos Llorente og Conor Gallagher, som også er reservespiller. Og op foran kører vi også med reservespiller. Vi har selvfølgelig Sterling på højre kanten som altid. Nicholas Jackson får lov til at starte på toppen. Og så har vi Mudrik, der stadig får lov til at spille på venstre kanten der, efter han var sat på bænken i sidste kamp mod Liverpool. Og så har vi også, skal det jo lige hurtigt nævnes,
Vi har jo stadigvæk, hvad hedder han, Vinicius Junior på bænken. Stadigvæk kan få lov til at komme ind og få lidt spilletid her, men stadigvæk, jeg skal også lige have ham trænet op og gøre ham lidt skarpere, få lidt mere match fitness først. Så det kommer langsomt, okay? Men det jeg tænker, vi gør her, det er altså, at vi laver en, ja, vi laver en simulering af kampen, simpelthen. Og husk selvfølgelig også på, at reglerne for, når jeg simulerer kampe, plejer jeg at sige, det er, at jeg må først hoppe ind, og vi lige skår til 1-0. Okay, ja, nu er det en gang. Vi skår til 1-0. Okay. Jeg mener bare, at jeg plejer at sige det her med, at hvis vi kommer bagud sådan 1-0 efter 5 minutter, så er det ikke bare fordi, jeg bare går ind og siger, okay, nu spiller jeg kampen i stedet for at simulere den. Men det, jeg plejer at gøre, det er i stedet for, at jeg mener det enten efter første halvleg, eller så er det i hvert fald efter 60 minutter. Vi kan godt sige 60 minutter. Efter 60 minutter, eller måske første halvleg, vi ser lidt på det, der må jeg gerne hoppe ind i kampen, hvis jeg føler, det er nødvendigt, for ligesom at redde den igen, hvis vi bagud 2-0 eller sådan noget, så vil det nok være en god idé, i stedet for at simulere kampen, mens vi kan se, Coventry faktisk har en del gode chancer her. Så ja, det er bare lige for at få det på det rene, det er sådan, vi plejer at køre det med. Jeg tror, vi går med, at det efter første halvleg, så må jeg gerne gå ind i kampen, men ellers indtil der, så simulerer vi det bare, som det går. Ej, det går lavet det der. Okay, Coventry, wow. Wow. Det er et rigtig godt mål. Okay, ham der Sims, var det ikke ham, der spillede for Everton? Var det ikke ungdomsspiller for Everton? Eller er det mig, der husker helt forkert? Jeg kan ikke huske det. Nå, men et der, det er lidt skidt. Det er lidt skidt, vi får lukket ned for dem der. Ej, det er godt spillet. Øj, det så ellers godt ud. Det lignede, det var overlæggeren, der ramte der. Måden sådan bolden kørte på, lignede legit, det var overlæggeren, der ramte. Okay, spændende. Ikke den mest chancerige kamp, men sådan er det. Vi kan lave nogle udskiftninger nu, og ja... I'm gonna do it. Vi skal unleash the beast, Vinicius Junior. Oj, og så bliver 2-1. Og hvem er det? Hvem er det? Ingen ringer end the man himself, Vinicius Junior. Jeg skulle lige til at sige det, men nummer 9. Hvad? Altså, come on now, dog. Som en god gammel A.S. Søndergaard ville have sagt det. Hvad er chancen lige for, at Vinicius Junior bliver skiftet ind? Og hold da kæft, der er en vanvittig redning lignede det fra Robert Sanchez der. Hold da op, det var tæt på, de udlignede lige bagefter. Men vi har lige skiftet ham ind. Der er gået 10 minutter. Scorer han bare til 2-1 her. Og det er grunden til, at vi har savnet ham. For han er vores bedste spiller. Åh nej, det bliver 2-2 her med Wright. Hvad foregår der? Hvordan kan vi lade Coventry? Bro, det er jo ikke engang... Jeg ved godt, at jeg spiller med et reservespækket hold, men det er jo stadigvæk Coventry, der spiller. Var det Achille, altså 80 rated, eller det 79, de så siger 80 rated. Det er altså skidt, vi ikke gør mere her. Jeg ved ikke engang, om vi skulle lave nogle udskiftninger. Det er lidt for sent nu. Nu lader vi bare kampen køre og se, hvad fanden der foregår. Oj! Ja, vi gør det da. Nicholas Jackson, jeg skulle faktisk til at sige, det er ham, jeg burde overveje at skifte ud. Og så går han bare hen og scorer et mål her. Og ligner en potentiel matchwinner. Please, kan vi ikke holde den? Det er Coventry, vi allerede går 2 mål ind. Det er allerede skidt. Og de får simpelthen en mulighed her igen. Hvad foregår der? Oh my god. Hvad er det, der sker? Og så bliver der simpelthen ført af. Hvor er det sindssygt. Det er Coventry. Vi får en 3 gange. Vi er foran 3 gange mod Coventry. Vi kommer foran efter 3 minutter. Så scorer de. Okay, fint, jeg skiftede Vinicius Junior, han scorer efter 10 minutter. Så udligner de bare igen Nicholas Jackson. Og også grunden til, at jeg nærmest turde sige, at han ville lukke kampen, det er fordi, vi er åbenbart elendige. Hvordan kunne vi... I legit se det på skærmen, hvad det foregik. De kunne bare gå igennem vores forsvar. Det var godt nok elendigt, det der. Det får mig da lige til at genoverveje, om vi skal simulere flere kampe, fordi hvis vi ikke engang kan slå Coventry på hjemmebane, så bliver det sgu op ad bak, du. Og med det, så... står vi nu over for en rigtig svær kamp. Det jeg skulle til at sige, at vi gik fra en nem kamp til en svær kamp. Vi gik jo så åbenbart for at møde Prime Barca i Coventry City til en minut skal møde Liverpool. Igen, vi kan se her City. City smed point! Halle fucking luja, de gjorde det endelig. Hvor er det sindssygt, det har jeg jo ikke engang tjekket, men det må de jo have gjort. Jeg må enten have gjort det den her runde her, eller sidste runde efter mod Fulham. Jeg har ikke engang tjekket op på det. De har tabt den kamp igen, mine damer og herrer. Vi er nu kun et point bag City, og derfor så er det fucking vigtigt. Vi får 3 point mod Liverpool, selvom de klarer sig godt, og så ligger nummer 5 der med 41 point. Også bare fordi, igen, vi skal heller ikke invitere dem ind i titelræset. Hvis de vinder, så er det lige pludselig måske lidt med igen. Vi skal vinde den her kamp her, og vi skal op foran Manchester City. Der er ikke andet for. Men den kamp bliver altså først i næste episode, mine damer og herrer, fordi
Det er meget det for den her, for den her episode her. Fire kampe blev det til. Jeg spillede to, hvad var der, to af dem? Simulerede en, spillede højdepunkter en, så det synes jeg sådan set er fint nok. Det her var en episode, der var lidt mere fokuseret på, hvad kan man sige, på, ja, på egentlig at komme igennem de her cup-kampe. Vi havde en masse af dem, selvfølgelig også fordi vi skulle ud i et replay mod West Ham, og nu skal vi så også et replay mod Coventry City. Det, ja, sådan at det, der er ikke så meget at gøre ved det, men det var en fornøjelse trods alt at spille alligevel. Så ja, vi ses i næste episode til en banging kamp mod Liverpool. Håber selvfølgelig, at I nyder at se med i dag. Hvis I har, smid et like på den, subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu, og så ses vi bare i næste episode. Peace out!